Den amerikanske maler og filminstruktør Julian Schnabel præsenterer en personlig samling af værker, som aldrig tidligere er blevet vist for offentligheden. Den kan ses frem til den 3. marts 2019 på Aarhus. Det er de største malerier nogensinde udstillet på Aarhus. Han er kendt som den kunstner, den amerikanske kunstner, der bragte maleriet tilbage, det fortællende og personlige maleri, tilbage i kunsten, efter at det havde været glemt i en periode i 60'erne og 70'erne, til fordel for det mere konceptuelle og det mere minimalistiske paradigme, der var herskende på det tidspunkt. I 60'erne og 70'erne, der var maleriet reduceret til dens mest enkle form. Det var hvide flader, det var sorte flader. Der var ikke særlig meget. Altså, det var nærmest berøvet for al historie og alt personligt indhold. Okay. Og i 80'erne, lige starten af 80'erne, sker der sådan et brud, hvor de unge kunstnere på det tidspunkt begynder at putte fortællingen og deres egen fortælling og deres egen følelser tilbage i maleriet. Og det er der, Julian Schnabel står som nok den mest lysende stjerne på den himmel. Og han er stadigvæk her 40 år senere, han er stadigvæk lige så aktuel, som han faktisk var dengang. Julian Schnabel arbejder primært i nogle fuldstændig gigantiske formater. Nogle formater, som faktisk er de største formater, vi nogensinde har haft på museet. De maleriet her bag ved mig, det er 7x7 meter, og bliver akkompagneret af to andre malerier, der også er 7x7 meter. Det er de største værker på udstillingen, men ellers så bevæger vi os i et format, der er omkring 4x5 meter på næsten de fleste malerier. Så det er de største malerier, der nogensinde er vist på museet. Og det er en udstilling, det er på mange måder en meget klassisk maleriudstilling, men det er samtidig også en udstilling, der sådan udfordrer maleriet, og udfordrer, hvad det er, hvordan det er, vi tænker et maleri, og hvordan det er, vi kigger på et maleri. Fordi det er, udstillingen hedder Action Painting, og det er et maleri, der er lavet med kroppen. Altså det er et maleri, der er lavet ved, at kunstneren han slynger forskellige ting, forskellige stykker stof mod lærredet ved i maling, for at skabe den bemaling, der er på det. Kunstneren var selv rundt og se udstillingen for første gang, inden pressen måtte komme ind. Han var meget tilfreds. Do you like it? Is it okay? I'm very happy with it. Yes. It's good.